Kender du den her følelse af gerne at ville føle dig god nok i dig selv? Sådan at du bare kan slappe af og hygge dig og være dig i dig selv, men også med en partner. Kender du følelsen af at bare være sådan med din egen blide kærlighed, uden at der bliver stillet krav om præstation til, at du skal være mere end det? Jeg vil gerne invitere dig med til en lille time på fredag i nærvær og kærlighed. Det er en ny Zoom-begivenhed, som starter på fredag den 9. Det er gratis, og det er fra klokken 15 til klokken 16, og du er meget velkommen. Det er nærvær i kærlighed, og det handler ikke om præstation eller pres. Det handler om bare at være dig. Det er en lille time, hvor vi smelter med os selv i kærlighed og nærvær. Det er ikke teori eller analyse. Det er at vende hjem til dig selv. Det er det, som jeg kalder for den gyldne kærlighedsessens, når vi føler os gode nok. Og når vi har den her fornemmelse af, at vi kan hygge os, og vi kan slappe af i os selv, så vi ikke sådan kræver den anden, og det er det, vi giver næring til på fredag. Du er meget velkommen. Kom som du er, præcis som du har det. Vi starter, og det bliver godt, og hvis du gerne vil med, så smid en smiley i kommentarfeltet, eller send mig en pb med, at du gerne vil med. Så sender jeg dig en invitation til at komme ind i gruppen, hvor linket ligger, så du kan være med på fredag kl. 15. Så vi starter der kl. 15, og det bliver godt. Energien bliver ægte, og du er meget velkommen.